får at vide sådan hen ad vejen, hvad vi får. Og det lyder godt. Ja. Vi lever godt på Ålholm hjemmet. Det må jeg sige. Mm. Hvordan er personalet? De er også rare. Ja. Det er voksne? Ja. Ja. Og de siger også til mig, nu som i dag, du ser meget bedre ud, Marie. Du er meget mere frisk. Ja. Du ser meget bedre ud. Jo, men der er jo også dejligt at være her. Ja. Ikke? Jo. Altså, man kan se det på mig, Ja. at jeg ikke er Ja. sur. Ja. Så du er blevet glad af at være her? Ja, det synes jeg. Ja. Og der er jo heller ikke andre muligheder, fordi jeg har det jo godt. Bliver jo passet hver dag og får mad og kommer i seng og får bad og i går fik jeg bad. Ja. Ja. Og nu som i dag, der var banko, så kommer de. Marie, se nu at komme op og stå, fordi vi skal til banko. Nå, men jeg har tænkt lidt over, om jeg skulle vente til næste gang. Du skal ikke vente til næste gang. Nu har du at komme her. Færdig arbejde. Siger de så. Mm. Så må jeg op og stå. Ja. Og nu får du noget chokolade, siger de så. Ja. Og så hvis jeg har hele pladen fuld, så må vi måske 2 om det. Så trækker vi et lod om det. Vandt du i dag? Nej, Nå. i dag vandt jeg en skid. Mange andre. Undskyld. Labrador specielt, ikke? Er det det? Vi havde en irsk sætter, den var klogere end os. Ja, præcis. Det var svært at holde i. Ja, det